fortsæt. Socialdemokraterne fik besøg i Tønder. Justitsminister Morten Bødskov og Socialdemokraterne besøgte forleden Tønder og den socialdemokratiske borgmesterkandidat Lars Rytter. Turen gik blandt andet op gennem byens flotte gågade, og Socialdemokraterne havde traditionen tro røde roser med, som blev delt ud med gavmild hånd. Når gågaden nærmest var mennesketom den eftermiddag, skyldes det, at orkanen faktisk var på vej ind over Tønder. Vi er i Tønder i dag, og du er på besøg i Tønder. Hvorfor er du her for at bakke Lars Rytter op? Det er helt sikkert. Lars, okay. Han er det bedste valg til borgmester, og derfor er jeg her. Og er glad for at få at vide lidt om, hvad sker der, og hvad er det for udfordringer, Tønder står overfor lige i øjeblikket. Okay. Og hvad siger Lars om sådan et besøg? Jamen, jeg er selvfølgelig glad for Morten, han kommer forbi. Jeg får drøftet mange ting med ham. Vi har blandt andet et emne, der fylder meget i Tønder, det er jo det her med folk, der ikke rigtig vedligeholder deres boliger så godt. Der er nogle boliger, der står for fald også inde i byen. Det er ikke helt Mortens område, men jeg håber selvfølgelig, at han kan tage det med over til regeringen, som vi kan godt bruge i kommunen nogle bedre værktøjer til at kunne håndtere de borgere, der ikke rigtig vedligeholder deres boliger, som står for fald fuldstændig inde i midtbyen eller andet. Okay, tak for det. Det er helt langt ud. Så